Poulsen. Der træmmer Flemming Poulsen. Ja, han har set målmanden ud af Flemming Poulsen. En hel flugter på riposten. Fortæller meget om denne 22-årige kæmpe talent og hurtige opfattelsesevne. Nu overligger han som bande og storsandlig på riposten. Godt dansk angreb. Herlig afslutning af Flemming Poulsen. Og set målmanden ude. Her kommer afleveringen fra Bartram. Og set målmanden på halv distance. Og så hurtigt opfattet det. Ja, der er ingen tvivl om, han tror på, at den rammer overlæggeren. Det kan han se allerede der, og er henne i fuld ind balance og behersket flugter ind med indersiden. Et flot mål og et særpræget mål af Flemming Poulsen, og netop efter. Venstrup, frispark. Der ligger Risum. Det er godt gået fri, det er Risum. Så ind på midten. Ja, glimrende oplæg af Henrik Risum, og træffeligt afsluttet af Lars Elstrup. Typisk Lars Elstrup søger ind, hvor mulighederne eventuelt kan opstå. Men først og fremmest var det den måde, Henrik Risum meget, meget rutineret trods sine kun 20 år fik spillet sig fri. Det var et lille, elegant hovedstødstip. Vi har det her. Forbi den endnu ikke varmt spillede Dennis Schiller ser Lars Elstrup. Perfekt afslutning. Lad os bare gå længere tilbage og sige, at det også var en fortræffelig aflevering på tværs fra Henrik Andersen. Men netop her ser vi Risum spille bolden ind, så den bare skal kunne. Og så forsøger Henrik Risum en overlapning i højre side. Ja, det er godt spillet af Michael Laudrup til Henrik Andersen. Ikke offside. Og Henrik Andersen scorer sit andet landskampmål. Oven i købet med højre benet, som mange kun betragter som et støtteben for hans hårdt arbejdende venstre ben, men det kuder en perle aflevering af Michael Laudrup. Hvor er det godt set. Det er en genial aflevering med ydersiden igen. Løfter den over hele forsvaret frem til hullet. Uden om målmand Lars Eriksson. Og så højre benet. 3-0 til Danmark efter 18 minutter i anden halvleg. Og meget smukt arbejde, som vi ser igen her i det frie område, og det har Henrik Andersen virkelig godt set, og den kan trilles ind omtrent, selvom han kunne have haft højere ben. Piner ham så voldsomt for 4 år siden her på banen, nemlig 0-3 mod Sverige. Michael Laudrup ikke offside på afleveringen der. Og det er så Jan Bartram heller ikke, og en ny venstrebenspiller scorer med højre benet. Han kunne det godt have scoret selv, Laudrup, men det er da helt okay, at han spiller bagud til en endnu mere fri Jan Bartram. To mand helt fri, og igen et drømmeangreb, og vi ser så her, hvor uselvisk Michael Laudrup er, og på en overmåde elegant facon, så tryller han bolden ind til Bartram, og 4-0. Og det er faktisk bedst fotograferet fra den her vinkel, hvor man kan se, hvordan han med hælen krydser over, og så kommer bolden der. Men også Flemming Poulsen med helt fremme, og naturligvis ikke offside. Bolden spiller bagud, og også målscorer Bartram bag. Risum godt løftet frem i hullet her til Flemming Poulsen. Kjell Laudrup. Risum går godt med i opspillet igen. Kan han det hele, den unge Risum? Og så er der mål igen. Og det er Lars Elstrup. Men storartet spiller den unge Henrik Risum. Lars Elstrup igen to mål mod Sverige. Det var jo ganske enkelt opvisning, hvor Risum og Michael Laudrup tryller. Og udspiller det svenske forsvar. Og utroligt, at Henrik Risum når bolden omtrent på selve mållinjen. Og så ind til, Elstrup, ja, for den er fantastisk svært at få sparket ind i den vinkel, som Risum kommer ned og drejer sig i der. Men igen et dansk mål efter ganske enkelt lejestue med det stærke, ellers så stærke, skal vi sige, svenske forsvar. Michael Laudrup kommer bagfra og får en herlig bold fra Ivan Nielsen. Ja, Michael.
og så Michael scorer, og ja, ja. Så nåede vi op på 6. 6-0. Og det var ikke et 6-0 resultat, du gerne ville have slettet. Jo, fra 1959, det er jo mange år at slæve rundt på sådan en sæk, men 6-0 over Sverige, jamen man kniber sig i armen, og det er da fuldt fortjent, at det er himself, Mr. Football, Michael Laudrup, der i ind til flere forsøg her, får lov til at score det 6. mål. En simpelthen et teknisk mesterstykke, da han allerførste gang tog aflevering med, forsøger her at finde Bartram igen, men er lynhurtig over bolden, da den reddes på stregen, og det træk, der kommer her, er simpelthen med til. Prøv at mærke til, hvordan svenskerne de hopper forgæves for at komme i vejen for Michaels første forsøg. Og nu kom lillebror ind, Brian Laudrup,